Så der er en, der sparker bolden, og den anden skal tæmpe den. Okay. Men han skal ikke bare tæmpe den, han skal rent faktisk jonglere videre på den. Jonglere videre på den? Ja. For satan. Lidt dårlig start. Synes jeg. Efter en bold, der er vi nået der. Den var god, det kunne jeg mærke. Nu er jeg on fire, nu er vi klar igen. Gør det bare igen.